Grundlovsfesten er et initiativ og en ny bevægelse, der forsøger at få børn i hele Danmark til at fejre grundlovsdag. Jeg hedder Olav og er initiativtager til Grundlovsfesten. Jeg tror, vi alle sammen kan komme på mange ting, der splitter os i det her samfund. Men er der noget, der samler os, så er det heldigvis, at vi bor i et demokrati, og det er jo værd at fejre det. At holde en god grundlovsfest handler om at skabe fællesskab og gode oplevelser sammen. Grundloven er basalt set en bog, men det er også en bog, vi alle sammen skal have nogle flere følelser til. Med Grundlovsfesten prøver vi at få danske børn og unge til at få flere følelser og oplevelser forbundet til grundloven. Demokratiet findes jo mange steder i verden, men generelt så kan man jo sige, at demokratiet måske er lidt udfordret. Grundlovsfesten er et forsøg på at starte en ny tradition på en gammel fin historie, nemlig omkring 5. juni. Vi er først lige gået i gang, og vi bliver ved med at skabe grundlovsfester i hele landet. Rigtig god grundlovsdag.